Så er Chris i gang med at skille strata bowling ad, så vi kan komme ind og sætte spillet i. Man kan også sagtens sætte det her foran. Men vi vil godt lige have lidt mere arbejdsrum. Vi prøver lige at sætte strøm til maskinen uden spil i. Skærmen. Der kommer lys i maskinen. Der kommer liv i skærmen. Vi kan i hvert fald høre høj spænding. Ja. Og det ser jo smukt ud hernede for en gammel maskine. Jeg vil lige prøve at måle lidt. Det er bare, hvad sat til, ikke? Jo. Freeze on camera. Umiddelbart burde det være en standard jamme. Så lad os bare prøve at se, hvad den siger. Den kan i hvert fald finde ud af at springe sikringer. Prøv at tage det her shot, jeg lige laver her. Det er lidt højt. 6 volt. Minus 5. Det er fint. Og det er lidt underligt, synes jeg. 6 volt. Hvad har vi så? Så har vi minus. Og så har vi 12. Den står en lille smule højt, så jeg prøver lige at skrue en anelse ned. Den er ned. Sådan. Hvad siger jeg? Okay. Nu ligger vi omkring det 12. Og lige igen til rækken. Ligger lidt over det 5. Mm. Det er fint. Lige under. Mm-hmm. Kan måske være lidt lavt. Den ligger på 6. Så har vi printet, vi har fået fra Elian. Som han har rappet med en 3 modstand. Oh yeah. hjemmebygget Don't Try This at Home. Den er ikke helt lovlig, men den springer den dårligere sikring, der sidder i, den hurtige. Jeg har været sød at købe 10 nye, ikke? Jo, vi har en helt ekstra kasse af den, som vi har fået med. Super fedt. Så har han lavet en ny batteri på, og det skulle vist også virke. Vi har set det virke hjemme hos ham, men nu prøver vi at sætte det til vores. Det er spændende. Hvis vi havde en ekstra mand, ville han lave en drumroll. Ja, jeg ved ikke, folk har vel set et jammer blive sat til før. Og du er 100 på, at du ikke lige forventer det. Jeg strømmer. 100 mand. 100 mand, desværre. Bum, bum, bum. Skal vi ikke bare fyre op? Jeg skal bare prøve at tænde. Må jeg få æren? Hvis får æren. Er du klar, Morten? Kan du ikke filme skærmen, måske? Jo. Det sker! Der er liv i den. Den blinker. Åh, der er liv i skærmen. Prøv lige at se. Tak, Elian. Hvor er du bare dejlig. Fuck, hvor vildt. Den virker. Det bliver ikke bedre. Nu har vi strata-bowling. Så håber vi... Prøv at se, at den tager 5'er, måske. Huh, yeah. Det lød sådan. Værsgo. Julian får æren at være den første. Den... Antiklimax. Der er nok et eller andet, der lige skal testes. Jeg tror, det skal være lidt større kugle. Ja. Kan det være, fordi vinden ikke startede med kuglen i? Hey, du skal noget. Bare fordi du ikke skyder hårdt nok. Det er min arm. Mig er kim til det her. Kuglen er for lille, men vi kan godt aktivere den. Okay, skal jeg også lige prøve. Klar? Er den klar? Okay. Det gik ikke så godt. Men fuck hvor nice. Den virker. Yeah. Den skal ned og stå i, arkaden. Action packed bowling. Mega svært.